Der, hvor jeg lagde mest mærke til ham musikalsk, ja, det var, da han kom med sin version af Anne Linnet nummeret 1000 stykker, 1000 biter, som det hedder hos ham. Hvor han tog en i forvejen smuk sang og gjorde den en lille smule mere tilgængelig for mange mennesker. Han er den gamle skole, som grundlæggende formidler en tekst, en sang. Han er ikke, opfatter ikke sig selv som attraktionen i sig selv, som artisten. Han er sangeren. Og så kan jeg godt lide, at han har sans for simple i ørefaldende melodier, som for eksempel Elsker mig nu, starter en af hans melodier med. Og det er sådan et simpelt lille motiv, som han så videreudvikler på en fin måde. Det er sådan noget, der skaber en god sang. Han kunne det der med at kombinere en personlig varme, en fortælling om kærlighed, kombinere det med en fortælling om, at vi skal kæmpe for at gøre det til et bedre samfund. Når jeg tænker på Bjørn Afzelius, så tænker jeg på et efternavn. Jeg synes altid, det har været et mega funky efternavn, Afzelius med sæt.